Here we go. Jeg har altid været på røven på en eller anden måde, fordi jeg er altid blevet placeret i en sammenhæng, hvor jeg egentlig ikke kunne fylde pladsen ud. Jeg har ingen uddannelse. Jeg har gået direkte fra skolen som 16-årig og kom ind i Danmarks Radio. Og så næste skift i mit liv, det bliver, da jeg går fra at have været den, der via disse måske lidt provokerende programmer i sin tid, pludselig skulle over på den anden side af skrivebordet, da jeg blev rektor i 92 for en af de fineste filmskoler i verden. Det var altså pludselig ledelsessproget. Og det vil sige, at jeg skulle prøve at håndtere alle disse mennesker, der havde frimodigheden og friheden til at skabe det, man ikke havde set før. Altså på den måde har jeg været på en sprogrejse fra det religiøse over virkelighedens politiske sprog til undervisning, til ledelsessprog osv. Det at være leder, det er at ture stille sig frem og gøre det, man måske er lidt nervøs for. Det at springe ud. Så det med ledelse interesserer mig, netop fordi, at jeg synes, ledelse har også ydmygheden i sig. At man skal både have modet, frimodigheden, man skal være robust, men man skal også have en stor ydmyghed. Fordi hvis man er leder i en institution, eller en virksomhed, eller en kommune, så er det meget vigtigt at vide, at man leder noget, som er større end en selv. Nej, det jeg godt kan lide, jeg kan godt lide situationen at sidde og blive konfronteret med et publikum, der har en forventning. Jeg kan godt lide at tale om ledelse ud fra min erfaring, ud fra de konkrete oplevelser, jeg har haft af ledelse igennem 22 år på Filmskolen. Og jeg kan specielt godt lide, hvis de lige har fået en middag. Fordi tit ledelse, det kan være så kedeligt at høre om, og der er masser af teorier og alt muligt. Men det handler dybest set om at være det menneske, man også nu engang er, og bruge det i sammenhæng. Have et gehør, have en fornemmelse, og have modet til at gå ind i en hvilken som helst konflikt. Og på en kunstskole, skulle jeg hilse at sige, der er konflikterne, de ligger ikke skjult bag nogen som helst fortæppe eller under gulvtæppe. De er i fuld flor lige foran dig.